det derfor blevet ulovligt at danse på offentlig grund. We can dance if we want to, we can leave your friends behind. Cause your friends don't dance, and if they don't dance, well, they're no friends of mine. Hvad ville der ske, hvis du var med i Spider-Man? Katte versus hunde. Jeg ved ikke, hvorfor det er sådan et efterspurgt spørgsmål, men jeg vil sige hunde, fordi at, jeg kan godt lide hunde, når de ikke er for store. Hvis det er sådan nogle overdrevet sådan kæmpe hunde, så vil jeg sige katte, fordi jeg hader, at hunde de sådan går og sniffer til en og er sådan savler på ens bukser og sådan noget. Det er sådan lidt irriterende, især når man har sorte bukser på. Du kan se her, ikke? Jeg har sorte bukser på, jeg bliver nødt til at holde mine ben opvej, det vil jeg ikke. Så er det lidt træls, at de savler på ens bukser. Hvordan vil du reagere, hvis et æg kom ned fra himlen og røg igennem? Derefter røg det ned og splattede ud i dit hoved, hvor du klappede en dåse tomater, som alligevel ikke var tomater, for det var en fabriksfejl. For det skulle helt fra starten af have været syltede agurker, men det var ikke en fabriksfejl. Nej, det var nemlig de syltede agurker, der var blevet sure, og de var brød ud af dåsen og proppet tomater i stedet for. Da ægget blev splattet ud, kom der soja ud i stedet for en kylling eller æggeblomme og æggehvider. Okay. Jeg har fundet ud af, at jeg gør alt for meget for at svare på jeres spørgsmål. Blondiner versus brunetter. Altså inderst inde, så er det jo egentlig ligegyldigt, hvilken hårfarve person har. Jeg kan allerbedst lide lyshårede piger, men brunetter er også fint, og rødhåret er også fint, og brunhåret er også fint. Det er en brunette. Bare glem, jeg sagde det der, det lød bare utroligt dumt. Men ja, jeg er egentlig lidt ligeglad. Jeg tænker mest på personlighed og på ja, hvad deres interesser er og så videre. Og så fuck, hvilken hårfarve de har. Sorthårede piger, det glemte jeg at sige. Bum. Sommer eller vinter? Som nogen måske ved, så har jeg fødselsdag om vinteren, men jeg vil faktisk sige, at jeg kan bedst i sommer, fordi der behøver man ikke have en kæmpe jakke på og en hue på og vandre og så videre. Der skal man ikke gå og fryse, så vil jeg nok sige, altså jeg kan bedst i sommer. Er du til drenge eller piger? Om jeg er til drenge eller piger, det har jeg nok svaret på en lille smule ved, at folk spurgte brunetter eller blondiner, fordi en dreng hedder ikke blondine, det hedder en blond. Men jeg vil sige, at jeg er til piger. Jeg ved ikke, hvorfor folk tror, jeg er til drenge. Men jeg er til piger, så ja. Hvis du var en baby, og der kom en mand, der tog dig. Tak. Hvorfor så kawaii? Kawaii da! Hvis du skulle have farvet hår, hvilken farve? Hvis jeg skulle have farvet hår, ikke fordi jeg er utilfreds med min hårfarve, men så ville jeg nok have sort hår, for det tror jeg ville passe bedst til mig. Sort eller det, jeg har nu. Jeg skulle ikke til at råde mig ud i blåt, for eksempel. Det ville være mærkeligt. Så sort eller den, jeg har nu. Hvad ville du gøre, hvis du lå i en fremmed seng, og en osterej lå i hjørnet? Wow, hvor fanden er jeg? Jeg ved det ikke. Der ligger en osterej. Vil du helst miste din arm og redde mig fra døden, eller vil du bare lade mig dø? Vil det sige, at hvis jeg lå dig dø, så vil jeg ikke miste min arm, eller hvis at vil jeg så stadig miste min arm? Fordi at selvfølgelig vil jeg redde en ven. Tag min arm. Her, tag en arm. Du kan tage min arm. Her, tag min arm. Bare tag den. Den kan redde dig. Tag den. Hvis man antager, at man klipper alt dit hår af, og så lægger dem på en lang linje med de enkelte hår, der er, hvor langt vil det så være? Altså det vil sige, at du vil ikke et hår, og så et hår, og et hår, og et hår, et hår. Det ved jeg faktisk ikke. Det kan jeg overhovedet ikke tænke. En kilometer? Ah. Jo. Der vil da i hvert fald være en kilometer, tror jeg. Det ved jeg ikke. 500 meter? En kilometer? Det kan jeg overhovedet ikke. Jeg kan slet ikke. Min hjerne, den... Kasper, det er dig, der kan tænke sådan noget der. Det kan jeg ikke finde ud af. Min hjerne, den springer, når du siger sådan ting. Så ja. Din holdning til Michael Bay. Min holdning til Michael Bay, det er... Shit, man. What the f***? Der kom mange eksplosioner der, så det er min holdning der. Kan du twerke til en stille sang? Jeg har altid fået at vide, at jeg ikke var god nok. Ja, jeg kan! Men det er slut nu. The Twerk King kommer snart i biografen. Look
at me, I'm flying! Oh, no, wait, maybe not. Det var de spørgsmål, som jeg havde med denne gang. Jeg undskylder meget, hvis de spørgsmål ikke kom med, men hvis det ikke kom med, så husk at stille dem i en kommentar ned under, så vil jeg sørge for at få det med næste gang. Grunden til, at ikke alle spørgsmål bliver besvaret, det er, fordi det kan ikke lade sig gøre, fordi at når der kommer så mange, så vil den her video vare endnu længere, end den var nu. Jeg ved ikke, hvor lang tid den var. Jeg sådan, føler bare altid, at de her ASMI kommer til at blive sådan 10 minutter lange, medmindre jeg har lavet et eller andet genialt, hvor det hele er blevet kortet ned. Men i hvert fald husk at stille jeres kommentarer nedenunder, og så husk at følge mig på diverse sociale medier. I kunne se, at både de her spørgsmål, de var både fra min Instagram, og fra min Snapchat, og fra min Facebook, og fra min YouTube-video selvfølgelig. Så de fire sociale medier, der kalder jeg altid ud, når der kommer nye ASMI-videoer, så husk at følge mig de fire steder. Og jeg har også en hjemmeside, der hedder flamesmand.dk, hvor du kan se mine nyeste videoer osv. Og så har jeg en, ja... Men i hvert fald, det var det. Tusind tak, fordi du så med. Husk at give den et like, og husk at subscribe, hvis du ikke allerede har gjort det. Det vil betyde meget, det støtter utrolig meget. Så tusind tak, fordi du så med. Ha' det godt, til vi ses igen. Hej alle sammen.